So one by this one, you want us to put the camera on see. So do you say you get it? Næste kategori er det, der hedder C3 til IA2, og det er katte, kadet til piger, og det er batbager. Så kadet, piger, batbager, det træner op på IA nummer 2. Så går I først den op. Ja. Så er det jo ikke noget, der er lavet.